Velkommen til Newcrest. Sidst der lavede vi familien smørgås. I dag tror jeg, vi skal lave en helt anden ting. Vi skal lave en ener. En unik ener. Det skal ikke være en kvinde. Fordi det gjorde vi sidst. Nu skal det være en mand, og han skal ikke være rødhåret. Det er ikke, der er noget vejen med rød, men han skal bare ikke være rødhåret. Sådan er det. Det skal være over i den der farve i stedet for. Det er lidt for frisk, det er lidt for smart. Det er lidt for kikset. Ja, nej, måske. Sådan. Et eller andet med hans t-shirt. Ja, ja, den er tilstrækkeligt kikset. Sandaler, nej, det bruger vi ikke. Sådan. Festtøj. Ah, de er lige indisk inspireret nok. Sådan. Og så måske en lille eller andet. En lille sok og et par bukser, der måske passede sådan rent faktisk. Jo, de der, de er ikke gode nok. Få os de her i hvid. Det var bedre. Sådan. Det kan vi godt leve med. Sportstøj. Ja, det er grimt. Det er i orden. Ja, det er ja, det er grimt nok. Så det er lidt for sært. Det er bedre. Det er sært, men det er ikke underligt. Eller? Mærkeligt uden at være. Det er så. Yep. Lige på prikken. Også i den grad. Og han hedder lige præcis Ole. Selvbygger. Ole Selvbygger. Afvigelser. Nej. Formuer. Ja, kreativitet. Ekstraordinære maler. Ja, fint. Kreativ, ja, selvfølgelig er han det. Det har jeg lige fortalt. De er længere om at fremstille noget, men det bliver bedre. Det tror jeg også, vi skal have. Og så skal han have den nye evne. Han skal være kleptoman også, så han stjæler fra vennerne. Ole Selvbygger. Kreativ, perfektionistisk kleptoman. Sådan. Ole Selvbygger. En kreativ, perfektionistisk. Mystisk kleptoman. En kreativ perfektionistisk kleptoman. Det må være godt. Sådan. Og når han nu er selvbygger, så bliver det også sådan lidt her, at vi bygger ham faktisk kun det mest nødvendige. Så nu skal vi bare se, han får et lille bitte hus. Det er han. Han får nok det mindste hus, vi kan lave til ham. Nu skal vi se, og vi bruger standarddelen i dag. Det var et lille bitte køkken. Et mikroskopisk bad, også i blå. Sådan. Et soveværelse. Nej, det der, det skal være lidt kedeligere. Det skal være sådan der. I grøn. Rød, hvid og grøn. Sådan.
Det er simpelthen hele hans hus. Han skal ikke have noget fancy smart overhovedet. Er der en gang? Det plejede, da vi er et eller andet sted hen. Der var engang en gang. Kunne der være et eller andet i afdelingen for de mere kreative mennesker? Nej, ikke rigtigt. Onkel detektiv. Kommunalt hospital. Nej. Næh, det er ikke rigtig, rigtig. Det er vi er. Vi bygger ham et rum. Sådan er det. Nu skal han bare se. Der blev bygget ham et rum. Og det eneste, vi egentlig gør med det her rum, det er at male væggene. Det var måske lige kedelig maling nok. Mal væggen. Læg et eller andet gulv. Sådan. Alt, hvad der blev gjort ved det rum. Edward Gavmild, det er en stykke troldstør. Vi sætter en stykke troldstør i. Sådan er det bare. Det er lige store nok vinduer. Ah, det er for stort til det hus. Perfekt. Sådan. Vinduer. Der var så mursten. Og mursten og mursten og mursten. Sådan. Så er det godt. Så går vi lige en tak op. Og så går vi herhen og siger, det skal der være sådan et tag her. Det har vi da dertil. Og dertil. Og så til det. Der påsætter vi der sådan en lille tab her. Sådan der. Der går ind i her. Whoopsi. Og så er der er glade dage og fine mursten alle vejen. Alle er glade. Troldhuset er blevet til. Så er der et møbel til, der kommer i det her hjem. Et. Og kun et. Hvor har vi der henne? Der. Alt det møbel er måske lige overdrevet, men... Jeg ved ikke. Arbejdsbænk. Det er hvad der kommer. Han kommer selv til at bygge alt, hvad han skal have. Så det er det sidste møbel. Skal han have en guitar til underholdning? Ja. Jeg tror lige, vi tager lige en lille ting til. Det er en lille bitte ting. Det er et bord. Vi tager lige den her ud. Sådan. Og sådan. Og så tager vi lige og sætter den her tilbage. Sådan. Og måske lige en brandalarm. Det var jo lige et par detaljer, der var glemt. Men ellers så. Sådan. Så. Resten bygger han selv. Byg en knivblok. Sådan er det. Lad os se, hvad du kan. Den skulle blive god, for han er perfektionistisk. Så. Det skulle blive en fed knivblok.
Jamen, så snup et måltid der. Lad os lige se hans knivblok. Okay. Skal vi vælge at sælge den? Den var ikke helt vellykket. Jeg tror ikke rigtig, den duede som knivblok, den der. Bunkerstol, du havde. Det holder ikke, det der. Det er enormt. Og ikke bare en bunks havsmuld den her gang, tak. En ren, faktisk en knivblok kamp. Lad os se, du kan. Fordi du er byggeren. Du er ham, der kommer til at bygge alle dine møbler. Så lad os se, hvordan det blev den her gang. Lad os se i verden. Men den er da... Den er da helt i orden. Den kan du godt være bekendt. Lad os se. Du skal bygge en barstol, sagde du. Så snit du så i. Nå, husholdningsinventarliste, jamen lad os da lige kigge. Et stykke færdig barstol. Det ser da meget godt ud. Vil det ikke gå? Jamen det er da godt. Du har fået bygget en barstol, dog. Det kan du da godt med igen. Så gå ud og gør et eller andet, når du har spist. Kig på nogle skyer eller et eller andet. Lav noget sjovt. Sådan. Jeg ved ikke rigtig, hvad han skal have at arbejde, men han skal vel have et eller andet. Han skal vel have et eller andet. Start på en karriere. Hvad det skal være, det ved jeg ikke rigtig. Hvad bruger vi ikke så meget? Skribent underhånd. Teknisk guru, det kunne være sjovt. Jeg tror, han skal arbejde med Hilda. Han skal være en hård nej. Simpelthen. Nå, skal vi ikke lige kigge på nogle skyer sammen? Vi kender ikke hinanden, men... Skulle vi ikke det? Nå, det var... Det var hyggeligt, farvel. Nu skal jeg nemlig ind og bygge en havekrukke. Fordi jeg er nemlig god til at bygge. Spørgsmålet var, kan vi få et kasseapparat? Kasseapparat for en flad femmer? Ja, det kunne vi godt. Og hvis vi så tog, jeg ved godt, det er lidt mod principperne, men så tog sådan en desk her og smækkede den lige herind. Et eller andet sted. Der. Sådan. Og så skal vi også lige have... Ja, det går godt. Vi skal så lige have den der derind. Og... Så gå ind og sov lidt.
Fald. Ja, lad os se, hvordan det færdige træarbejde ser ud. En havekrukke. Ja, ja. Jo, jo. Så er der da banket sådan en sammen. Og så tager han et skumbad med citron, med citrus, fordi her i den her by går man meget op i at lave sådan noget fimset et eller andet. Og så laver han en enkelt portion røræg. Fordi det skal man da. Så kommer du røre, ikke? Skål. Ja, det spiser op. Ja, ja. Hvad kunne han gøre? Han kunne gå en tur på biblioteket. Ja, han tager aldrig hen alene. Han kan godt klar at gå alene på biblioteket. Han behøver ikke hjælp. Sådan er det. Og sådan en byggekarl som ham, han kan sagtens klare det. Op. Der er ingen problemer i det. Så. Ja, hvad sidder vi og laver? Ja, chat med eller andet. Ja. Kom ned og giv en sjov præsentation på en eller anden led. Ansæt en barista. Det tror jeg er nødvendigt her. Det kunne jeg godt tænke mig, at de tilføjer til biblioteket, at der bare kunne ansættes en fast barista. Så, nu er der en. Så stod han faktisk gik ind og var noget barista. Lidt sådan. Nå, jeg vil godt bestille til at drikke her en espresso. Til at drikke her, så prøver vi igen en espresso, tak. Kommer den til nogen sådan en espresso? Ja, drik min ekspresso. Snak om rosen ved at stjæle, ja. Så kom og vær med til at spille noget lame ting. The samba. Eller så må han gå til kassen. Hen i boksekassen og stable bokse. Sådan. Det er bare stable. Stable, kom der. Okay. Det kører ikke for ham, men bortset for det. Der er en aftershow. Og nu tager han lige en slapper. Fordi alle biblioteker bør jo have en seng, hvor bøgerne har blevet for kedelige, så.
Så når bøgerne er for kedelige, så nupper vi lige sådan en lille lur der. Og så... Helle Nielsen, det er du. Ufattelig ukreativ, der er maskinen. Det er endda en maskine, der er navngivet. Tror jeg nok. Så det... Meget lidt kreativt. Tør, og så snupper han lige en tallerken havregrød. Lige en portion havregrød, inden vi skal på arbejde. Så er det for spist. At gå på arbejde. Ja. At gå på arbejde, tak. Grønt hår, det var kreativt. Meget kreativt. Vi har dog ikke grønt hår. Vi har bare valgt, at vi selv skal bygge af ting. Konfrontere hende, hun skal eddermame ikke slippe afsted med det. Og så skaber vi lige nogle netværk her. Det skal vi jo altså. Det ser ud til, at den gamle dame ikke er blevet 80 år gammel uden at seriøst overleve sin stem. Nå, okay. Ja, nej. Så må vi jo se, om vi ikke snart kan stjæle et eller andet. Serverer noget morgenmad, tror jeg ikke, så. Hvad er det, der skal røre ikke? Så hvis vi havde haft nogle tomater. Så jeg gav mig til at bygge en plantekasse. Jeg tror lige, vi stiller det der væk først. Så bygger vi lige en plantekasse. Det her, det bliver vi gode til. Ja, kom nu bare. Så kan du gå ud og kigge lidt på et eller andet bagefter. Se, så. Et stykke plantekasse. En... Lytteboks. Osken har Sarasa. Jeg turnerer de stjålne ting. Så. Køb nogle frø. Begynd at grøntsager. Ja tak. Lad os se, hvad har vi fået. Åbent frøbær. Nej dog, en gulerod, den kan vi da godt lægge der, og den der kan vi lægge der. Den her, den. En af hver, det må være nok. Selv. Selv. Så. Plant. Plant. Og plant.
Ja, ja, det er fint. Vi kommer og siger hej hej. Skal vi ikke kigge lidt på skyerne i stedet for? Så kan vi blive lidt glade af det. Ja. Jamen, jeg håber også snart, at I kan bygge noget spændende. Ja, så må vi lige kunne vande alle de her. Se, hvor flot det står min planke. Køb en frøpakke begynderfrugt. Det tror jeg, vi kan købe. Og så ser vi. Åben frøpakke. Vi fik en bananpalme, nogle vindruer og et æbletræ. To æbletræ. Plant. Og plant. Og så tror jeg, vi skal sige undskyld for et eller andet. Jeg ved ikke hvad, men... Så jeg synes, vi skal lægge os ned og stige på skyerne igen, fordi det er sjovest. Og så kan vi blive inspireret til det næste, vi skal bygge. Sådan. Farvel. Vi er gået på arbejde, og vi er godt nok vrede. Så vi må hellere skabe noget netværk. Skab noget netværk. Ole har mødt Hilda, nå, okay. Og så stjælen jeg noget opvask. Det var bare, fordi jeg forstår ikke, hvorfor man stjæler opvask. Jeg forstår et halssmykke eller et eller andet, men opvask? Hvad du stjål i dag? Jeg stjæler et stykke opvask. Det synes jeg ligesom var på sin plads. Der er et eller andet galt, ikke? Der er ingen, der går ud for at stjæle opvask. Det tror jeg ikke på. Læg med toast. Det skal vi da have. Og så skal vi have vande, alt det her. Sådan. Æg og toast. Og når vi har gjort det, så skal det her stilles væk. Jeg tror, han skal ringe lidt til Hilda. Måske sende en lille flytte sms, ja, ja. Der er der en i køleskabet med. Så skal vi måske ud og flytte lidt med Kjeld derude, eller hvem det nu er. Nå, det er ikke samtidig kedsomt. Om vi prøver lige at blive inspireret, ikke? Nå, jeg går på bibliotek i stedet for, du er ikke selv sjov. Gider ikke. Du må finde en ny ven, Birte. Sådan er det. Jeg skal på biblioteket og spille brokkassen. Sådan er det. Eller også er det blokkassen. Jeg er ikke helt sikker. Det er der, hvor man stavler nogle kasser. Det skal vi spille. Nu har jeg vandet min bananpalme. Så nu kan jeg godt sådan
kunne også godt være, at vi skulle spille noget skak. Det kunne også godt være. Ja, det var sjovt. Sidst havde han grøn, nu er han lysrød. Jeg synes, han skifter hår meget, ham der. Nå, men vi kunne være, vi skulle læse et eller andet. Skal vi læse et eller andet? Ja. Nå, jeg tror, vi har spillet nok skak. Jeg tror, vi går lidt ned, og så gør vi det her. Boksekassen. Så bokser vi. Sådan. Et stykke. Boks i kasse. Hvad er det gået på? Det aner jeg ikke. Men det er sjovt. Så. Nu er der arbejde. Nu bliver det seriøst. Og det bliver nok også det sidste minut. Eller det omkring. Vi gider ikke bruge vores tid på hende igen. Skabe netværk. Sådan. Han netværker sig gennem arbejdsdagen. Ballade i. Ja. Sådan er det. Ja. Nå, han stjæl et eller andet, mens han var på arbejde. Sådan er det jo. Han har også stjålet det der. Hvad stjæl han ellers? Et skattekort. Okay. Ja, ja. Men jeg tror lige, han returnerer dem ved. Så. Så tror jeg, vi siger tak, fordi du kiggede med her til oprettelsen af hjemme for en kleptoman, der har bananpalmer og jeg ved ikke hvad i baghaven. I hans egen hjemmebyggede kasse. Et kassebræt i stuen, der ikke virker, og en barstol midt i det hele. Sådan er det. Og sådan lever han. Så tak fordi du kiggede med. Og husk nu alle de der YouTube-knapper, ikke? Prøv dem alle sammen. Farvel.